Halløj, og velkommen til Community, der simpelthen fejlede gevaldigt. Den seneste vote er færdig, og hvad vandt, det gjorde Combat Shotgun. Så rip Boogie Bombs, det havde jeg altså håbet lidt på. Det kunne være sjovt, man kunne chokke op og kaste Boogie Bombs ned i hovedet på nogen, der ikke lige har bygget tag på, og så kunne man lande på dem og RPG dem, eller man kunne, altså så mange muligheder. Men i stedet for ville de hellere have en lorte shotgun tilbage i spillet, hvilket... Ja, det, altså det kan være, den er bedre end Liver Action for mig måske, men det er jo bare ikke, det er jo ikke, altså, jeg har set på, sidsten var der, men når de har pillet ved den, det tror jeg ikke, de har. I guld, max damage, du kunne give, det er jo 99. Så det vil sige, du kan ikke have two-shot med den, hvis de er fuld op i. Hvilket, ja, det er ikke meget damage på en shotgun, det er det altså ikke. Men vi skal da prøve, så vi kan finde den, og få, håbentlig ikke finde den, og så finde en guldpump eller andet efter, for det vil godt være trist. Fordi når det er nyt, så er nødt til at bruge det jo. Ja, vi ser på det, og så vi krydser fingre for, at det ikke sker. Ja, lad os komme i gang. Inden hver gang, så skal jeg også lige sige, det er langt siden, jeg har sagt det her faktisk. Det kan I skal have Shadow Media, så er der et eller andet spændende. Men I må godt bruge min kode ind i item shoppen, og det er kønne, KYNDE, hashtag reklame, det er så stor pris på. Det er ikke et krav, men det var. Hvis I ikke har, det vigtigste, det er bare, at I har en kode derinde. Altså, om det er sammen min, eller om det er nogen andre, det er lige meget. Bare der er en, det er det vigtigste. Ja, nu går vi i gang. Great. Hvad er det her nu for noget? New location. Og der er flere. Wait, what? Nå, det går lige kommet nu. Maybe. Ah, jeg ved ikke, hvorfor jeg kigger ind. Ja. Nå, yes. Det finder jeg nok ud af. Næste vote, der kommer, det skulle så vist vel være mellem Proximity Launcheren og Flintknocken, tror jeg. Og jeg ved ikke, om det er bare en normal Flintknock. Det går jeg ud fra. Jeg håber, det kunne fedt, hvis det var den der epic en, der var i sådan et eller andet game mode, jeg aldrig ville prøve. Lidt game mode, sådan en turnering. Jeg tror det dog ikke. Jeg tror bare, det bliver en normal en. Og der håber jeg nok mest på Flintknocken, mest fordi jeg ikke lige magter sådan... Jeg fik skudt de der. De er så lidt irriterende nogle gange. Så ja, jeg håber mest på den anden. Men jeg har ikke fundet en endnu. Og et eller andet sted, der gør det mig faktisk lidt glad. At det ikke sådan en, der var overalt, så man ikke kan finde pumps mere. Jeg ved ikke, hvorfor det er nemt at se herinde lige pludselig. Åh, okay, jeg skal også lige til. Så man kan faktisk sidde her. Og se bedre. What? Okay, det er jo hacks et eller andet sted. Hello. Det er ikke kønt, det jeg foretager mig lige nu, ved at indrømme. Men ingen combat. Og et eller andet sted, så gør det mig sgu ikke noget. ej, jeg er nødt til at lige have fundet den. Det vil jeg gerne lige have prøvet igen, selvom jeg husker bare ikke nogen gode ting om den. Det gjorde jeg i starten, dengang i sæsonen, var det 9 eller sådan noget, hvor den kom. Der var den altså virkelig, virkelig god. Men så nødt for det. Det var mere match eller færdig, faktisk. Jo, tak. Thank you. Hello. God våben. Ikke nogen combat. Jeg er blevet scannet eller sådan noget. Er den her ikke? Jo, combat. Blå. Det er træls det her. Nå, okay. Fuck it, der er en tilbage. Han har sikkert en big pump. Det kommer til at smide mig game med det her, men altså... Ja, nu ved jeg, at den findes. Ja, den lyder lige så dumt, som jeg husker den. Hvorfor har folk stemt på det her? Ja, fordi de har en big pump. Og det er ligesom, det havde jeg også på et tidspunkt. Ved du hvad, så rundt på mig. Jeg gør det. Nej, hun gjorde det. Galt eller lort. fair nok. Så skal der edites.
Ej, hvis jeg bare vil holde pompen, så har jeg vundet den. Jeg har skadet den så meget mere. Men altså, den er ny. Og det er bare træls, jeg har en guldpump, og så finder den. Det var ligesom det, jeg sagde, det skulle da ikke ske, jo. Fordi, fanden nok, hvis jeg lort med en grøn pump eller et eller andet, som jeg tit gør. Og så ikke... Det synes jeg, det er et træls gjort spil. At det er der, den skulle dukke op, og ikke før. Så jeg kunne... Nej, så heller ikke smidt den, men... Ej, det er dumt. Combat? Nej, pump. Ej, det var ærgerligt. Kæft. God landing. Det var træls. Se, det er bare ikke sket med en pump, eller en combat. Det er vel. Tænker jeg sikkert. Men hvad, hvis jeg helt selv kunne vælge, hvad vil jeg så gerne tilbage? Hunting rifle. 100.000% sikker på, at det skal være en hunting rifle. Det er så bare et dejligt våben. Åh, oh, fuck, det var en AI. Fuck, jeg fik så... Hvorfor er det sådan nogle, der er med hver gang? Færdigt. Hvorfor er det sådan nogle, jeg møder hele tiden? Jeg forstår det ikke. Ja, yeah, så lad være med edit sådan. Er du sød? Stop. Han havde heller ikke en combat. Ja, fedt. Break a hand off. Så er det nu. Har han kørst? Det havde han. Ej, også for dårligt. Det er ikke ind i zonen, det der, synes jeg. Nu jeg kan bruge en combat, så må jeg godt have lov til at bruge sådan en her. Nej! Fuck, mener jeg, det bare hopper ned i en busk. Men jeg sidder dernede. Okay. Fair enough. Men igen, ingen combat. Altså, dommer. Please. I need combat. Fordi det er kun en dag, jeg gider at spille med den. Så kan jeg så godt lige få den i dag. Og så bliver sådan, når jeg gerne ikke vil spille med den, så får jeg den hele tiden eller sådan noget. Det er en lidt spændende, hvad det egentlig er med det der. Fordi det der, det er jo større end... Eller... Ej, ikke større, men det er da ret stort i forhold til mappet, synes jeg. Kunne det ikke være en combat? Ja da! Det lykkedes! Det tog os... Ej, det var ikke så galt. Jeg lootede alle kister deroppe, og der var faktisk en del. Og så nåede jeg loot 3 eller sådan noget hernede. Perfekt. Og kun blå. Men altså... Ja, yeah. Men altså... Uanset hvad, skal de jo have 3 skud, så... Okay damage også. Okay damage også. Ah, knap så godt damage. Sneaky. Oh fuck, hun er der. Der finder jeg den, og så er der en med en pump, som bare er 20 gange bedre. Den lort. Altså virkelig lort. Den ene gang, hvor man kan bruge en lever orange pump, fordi at den skyder lige lidt hurtigere. Okay, det var worth. Det var worth. Jeg er glad. Jeg finder ikke det ud. Det var worth, det der. Ja, det er klart. Og det shock belong til os, selvfølgelig. Igen, ingen combat. Altså, man skal gå og loot vold meget for at finde den. Det er virkelig irriterende. Eller... I dag er det irriterende. Ellers så tror jeg, jeg bliver meget godt tilfreds med det.
Men det kunne bare lige en fornøj, så er den der overhovedet ikke i dag. Og så i morgen eller sådan noget, så er spawn rate'en bare sat op 5 gange, og så er den overalt. Ja, det frygter jeg sgu lidt. Oh fuck, you know. Jeg har smidt min RPG. Hvorfor smed jeg den anden? Lige pludselig var der... Oh my god! Så jeg smed så den ene, var det jeg ville, så endte jeg med at smide begge to. En eller anden grund. Det er frustrerende, at den gør det der. Hvorfor gjorde den det? Seks HP! Han kom med! Nice! Tak! Service. Double combat. Hey, jeg fik ikke kill med den. Der er ham, der stak af. Fuck, det er lort! Kan man egentlig... nu skal jeg lige tjekke. Okay, man kan godt crafte den om. Hvis det kommer til det. Altså ikke i dag, fordi nu er det nu nyt. Nu vil jeg gerne. Men ellers så kan det godt være, at det bliver en ting. Og nu lige finder en guld combat. Lige på test. 85 torf. Okay, det er selvfølgelig, den ikke har mere HP på det tidspunkt. Men... ja. Åh nej. Han har en big bomb, selvfølgelig han det. Det er selvfølgelig hans. Ja, så møder selvfølgelig den største gamer, når han blå combat! Så bare, den kan jo ingenting. Den kan jo ingenting! Men, jeg fik to kills med den der gang. Og det er jo noget bedre. Nu skal jeg bare finde den igen, og det tager jo cirka 4 games eller sådan noget igen, altså... Nu har jeg fået en big pump. Meget skal vide med, at noget af det første, jeg finder lige med, det bliver et... fuck, hvad er nu? Det bliver sådan en. Og der er mange mennesker her. Et eller andet crack, så kunne jeg nå tid til at gå og loot lidt. Men nej. Selvfølgelig. Jeg gør lige det, at lige... gemmer den her bare lige en lille smule. Det er godt gemt. Men jeg også bruge... jeg faktisk har to shotguns med. Så bruge den her som sådan bait. Så tænker folk, okay, han har en shotgun, der overhovedet ikke skader. Og så bam! Så skifter man. Det er måske også bare en undskyldning, fordi jeg meget gerne vil have pumpen der. Nu hvor den er lilla og alt muligt. Nej. Åh, big damage. Kreativ, big damage. Det er jeg ikke havde. Den er lort. Altså, virkelig lort. Giv mig den chocolate der. Og... der. Gå lige væk. Tak. I need this. Nå! Okay, han er også en gamer, men... fuld liv og 13 kills og... ja. Ja, selv hvis jeg kom i en fight, altså, hvor vi havde lige meget liv, så havde jeg jo tabt. Altså, jeg skulle ramme ham 7 gange med en combat, før han dør eller sådan noget. Ved du hvad, det som sagt, jeg vidste godt, det ikke blev et win, det her helt som sagt. Ikke helt siden, men det kom jeg ret hurtigt til konklusionen af, fordi... altså, den er bare ikke god. Du kan ikke boxfight
en ved en med den, når den anden har en pump. Hvis de begge to har en combat, så er det jo en fair fight. Eller hvis de andre har en lever, så lever. Så er det også muligt, måske. Men en ved en med en pump, det er godt nok sjældent, du vinder den. Specielt hvis de er en i guld, eller lilla, eller sådan noget. Altså, ja, det, jeg forstår simpelthen ikke community, hvorfor de har stemt på den. Overhovedet. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Men, ja. De må vel synes, den er nice, I guess. Jeg ved ikke. Nå, men vi skal lige i videoen. Og I er mega hype på combatten. Yay. Jeg smider meget gerne videoen en like. Det var så stor Facebook. Og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.